Så blev det tirsdag, den 21. maj 2019, og jeg sidder her med en film, der indeholder 25 hits, og ja, de er optaget, som I ved, lørdag den 18. maj på Molde Speedway Arena og vedrører 3. division for 85 cc-kører. Der er 5 klubber, der skal ud og kæmpe imod hinanden, og det bliver jo en match, der virkelig stiller krav til alle jer fantastiske unge mennesker. I går, mandag den 20. maj, der forsøgte jeg 3 gange at gøre den her film færdig. Men hver gang så kollapsede mit redigeringsprogram, og jeg gjorde det sidste forsøg klokken 12:30 i nat. Så opgav jeg, fordi jeg simpelthen tænkte, nej, det er nok bedre at lade dagen få lov til at gå til ro, og så starte op igen her i dag, hvor den 21. maj har fået øjen. Men jeg skal skynde mig at sige, det var en utrolig fin match. Og en af de ting, som jeg blandt andet hæftede mig ved, det var, at vi havde praktisk talt ikke så meget som et styrt af nævneværdig betydning. Det fortjener I, unge mennesker, enorm stor ros for. I er nogle fantastiske dygtige 85-kører alle sammen, og tænk sig, at vi kan afvikle en match på 25 heat, og så har vi ikke et alvorligt styrt. Det er bare flot. Og tak til jer forældre, der er skyld i, at vi stadigvæk har sådan en dejlig stor gruppe af 85cc-kører. Nu starter første heat her. Og der har vi i rød Marco Laursen. Vi har i grøn Jakob Bølko, og vi har i hvid Nora Rasmussen og gul Theodor Grøn. Der sker desværre det for Theodor Grøn, at han udgår af heatet. Jeg skal lige skynde mig at fortælle. Holsted, de kører i rød. Grindsted, de kører i blå. Vissenbjerg nummer 1 kører i hvid. Og Aarhus kører i gul. Og Vissenbjerg nummer 2 kører i grøn. Og det er således, at da der er 5 klubber, så er der hele tiden en af klubberne, hvis kører sidder over. Det vil sige, at det veksler hele tiden med hjelmfarverne. Og det kan godt være, at det undervejs kommer til at volde mig nogle kvaler, men det må I tænke mig. Men som sagt, det var første heat, og nu kører de ud på sidste omgang, og det er Jakob Bølko i grøn, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Marco Laursen i rød på andenpladsen, og Nora Rasmussen i hvid på tredjepladsen. Og det blev den stilling, der var gældende her ved afslutningen af heat nummer 1. Heat nummer 2. Rød Oliver Sørensen, blå Lasse Tilke, grøn Philip Ekfeldt og gul Lukas Andersen. Og det er jo også nogle af de her unge mennesker, der skal danne fremtiden for så vidt angår dansk speedway. Det bliver jer, der kører her i dag på en 85'er, der om 3-5 år bliver dem, der bliver talt om, når talen falder om 500cc-kørende. Og jeg håber, at der er nogen af jer, der får lyst til at fortsætte, og det håber jeg bestemt også især jeres forældre har lyst til. For uden jeres forældre var det her bestemt ikke muligt. Og I, der er i forældregruppen, I fortjener virkelig et kæmpe stort skulderklap, for det er jer, der er skyld i, at dansk speedway har sådan en kuvøse, hvor man, om jeg så må sige, opflasker morgendagens speedway-stjerner. Det fortjener I stor ros og tak for. Det blev en fin hit, så jeg her til grøn Philip Ekfeldt, anden plads Oliver Sørensen, blå Lasse Tilke og gul Lukas Andersen. Hit nummer 3. Der har vi rød Christian Rasmussen. Vi har i blå Kasper Jørgensen, vi har i hvid Jakob Jensen og i grøn Frederik Larsen. Og der sker det med Kasper Jørgensen i blå, at han udgår på et tidspunkt af hitet. Men indtil videre, der er det hvid Jakob Jensen, der har indtaget førstepladsen. Andenpladsen, Christian Rasmussen i rød, og grøn Frederik Larsen på tredjepladsen, og så Kasper Jørgensen, der er med her endnu, men han udgår som sagt af hitet.
Jeg skal lige skynde mig at sige, at min stemme den er bestemt lidt skruk, og det hænger sammen med, at jeg har fået lidt træk under bilkørsel, og det har man sjældent gavn af. Og så er der jo også en anden charmerende ting med de her 85 cc-kører, og det er, at der er der indtil flere af navnene, som jeg genkender fra den tid, hvor de kører BV. Men det blev en sikker hilsen her til Jakob Jensen. Hit nummer 4. Ryd Johan Bøgesvang. Blå Magnus Petersen. Hvid Patrick Bo Petersen. Og gul Mike Petersen. Og der udgår Jakob eller Johan Bøgesvang af hitet, sandsynligvis på grund af en teknisk defekt. Førstepladsen den indtages i øjeblikket af Mike Petersen i gul. Og han er skaffet fuldt af blå Magnus Petersen og hvid Patrick Skov Petersen. Men indtil videre, der ser det ud til, at det er Mike, der har førstepladsen. Og han kører bestemt med en fin autoritet. Så det kunne godt tænke sig, at det bliver ham, der vinder heat nummer 4. Og så et gentagende problem, det er, at når der er den hastighedsforskel, som der er imellem den forreste felt og den bagerste, så har jeg altid det problem, hvor jeg skal holde mit kamera. Jeg vil jo gerne forsøge at vise alle deltagerne på filmen. Så jeg veksler imellem forenden og bagenden, og det kan så medføre, at der kan ske noget i den ene ende, som jeg ikke får optaget, fordi jeg har mit kamera rettet imod den modsatte ende. Heat nummer 5. Blå Jannik Konsak, hvid Jannik Nielsen og gul Noel Kok. Og der sker også det med Noel, at han udgår af hele har bændet noteret. Det gjorde han faktisk her. Og det er stadigvæk i grøn Jannik Konsak på førstepladsen og hvid Jannik Nielsen på andenpladsen. Og den stilling ser der ikke ud til, at der sker ændringer på. Det er stadigvæk Jannik Konsak her i grøn på førstepladsen. Og så kommer Jannik Nielsen her på andenpladsen. Og på det her tidspunkt, der er Noel Kok udgået af heatet. Og det blev en sikker heatsejr, siger Jannik Konsak. Og så skal vi lige have Jannik Nielsen i mål. Heat nummer 6. Rød Marco Laursen. Blå Kasper Jørgensen. Hvid Jannik Nielsen. Og gul Lukas Andersen. Og der er det rød Marco Laursen og hvid Jannik Nielsen, der kæmper om førstepladsen. I øjeblikket, der tilhører førstepladsen faktisk Jannik Nielsen. Men Jakob Laursen, han ligger bestemt an til en overhaling. Og jeg er helt sikker på, at det vil han forsøge på, hvis han kan slippe godt fra det. Og prøv lige at se her, han ligger lige og vogter, og så om et øjeblik, så vil han lave en overhaling. Det er jeg helt sikker på. Og det skete faktisk her. Og det skete delvis på grund af, at hvis man lukker døren for meget op, for eksempel som her, i det her tilfælde i sving, så kan der altså ske det, at modstanderen ser sit snit til at lave en overhaling indenom, altså ved at dykke ned, og så køre ind tæt til kanten, og på den måde få en førsteplads. Og det var faktisk det, der skete her i heat nummer 6. Så rykker vi til heat nu, og det blev en sikker heatsejr til Marco Laursen. Anden plads, Jannik Nielsen. Tredje plads, Kasper Jørgensen. Og gul, Lukas Andersen på fjerdepladsen. Heat nummer 7. Rød, Oliver Sørensen. Blå, Magnus Petersen. Hvid, Nora Rasmussen. Og gul, Jannik Konsak. Og der er det igen Jannik Konsak, der har indtaget førstepladsen i grøn. Og så er det blå Magnus Petersen, der ligger på andenpladsen. Og rød Oliver Sørensen på tredjepladsen. Og hvid Nora Rasmussen på fjerdepladsen. Men førstepladsen, det er stadigvæk Jannik Konsak her
i grøn. Jeg har altså lidt problem med de der hjelmsfarver. Det skal jeg beklage. Og kommer jeg til at sige en fejl, så er det altså ikke bevidst. His nummer 8. Rød Christian Rasmussen. Grøn Jakob Bølko. Og gul Mike Petersen. Og da var også en af de situationer, hvor grøn Jakob Bølko desværre kom til at lukke døren lidt for meget op, og det udnyttede gul Mike Petersen med det samme. Det er ofte i svingene, det foregår. Det vil sige, at hvis man som kører har lidt for stor hastighed på, så er man nødt til på grund af centrifugalkraften at trække et stykke op i banen. Og ligger der så en kører bagved, så kan han rent faktisk gøre det, som Mike Petersen gjorde her. Nemlig lave ligesom en form for at dykke, hvor han så dykker nedenunder den kører, der er trukket lidt op i banen på grund af centrifugalkraften, og derved bringer han sig så på førstepladsen. Det er sådan en køreteknisk finesse, som man med tiden lærer, når man kører tilstrækkelig lang tid. Og det blev så her en sikker heatsejr til Mike Petersen i gul, anden plads Jakob Bølko og tredje plads Christian Rasmussen. Så har vi her heat nummer 9. Der har vi i rød Johan Bøgesvang. Vi har i grøn Philip Ekfeldt og gul eller hvid Jakob Jensen og gul Nora Koch. Og der er det hvid Jakob Jensen, der har indtaget førstepladsen. Og anden plads Philip Ekfeldt i grøn og rød eller gul Noel Koch på tredjepladsen og rød Johan Bøgesvang på fjerdepladsen. Men hvid Jakob Jensen, han ligger her på førstepladsen. Og så kommer i grøn Philip Ekfeldt på andenpladsen. Og her kom rød Johan Bøgesvang på fjerdepladsen. Jeg beklager, at mit kamera, jeg rykker det frem og tilbage, men det er som sagt altså ud for det ønske, at jeg vil gerne forsøge på at vise alle deltagerne på filmen. Og det kan så gøre altså, at det kan virke lidt forvirrende at kigge på. Det beklager jeg rigtig meget. Men det er som sagt mest af alt fremkaldt af, at der er en hastighedsforskel på kørende. Og den gør naturligvis, at feltet det bliver strakt langt ud. Og så har jeg altså det problem, skal jeg holde kameraet på forenden eller på bagenden. Det var så her heat nummer 10. Grøn Frederik Larsen, blå Lasse Tilke, hvid Patrick Petersen og gul Theodor Grøn. Der sker det, at Theodor Grøn udgår. Jeg så lige, at han kørte ud over den hvide linje. Det er jo, den skal jo næsten betragtes som en mur. Hvis man overskrider den, så bliver man diskvalificeret. Det er godt nok en ond bestemmelse, men desværre sådan er den nu engang. Men det er her hvid Patrick Petersen, der ligger på førstepladsen. Anden plads grøn Frederik Larsen og blå Lasse Tilke på tredjepladsen. Og det er her hvid Patrick Petersen, der kører i mål som sikker vinder af heat nummer 10. Og så kommer grøn Frederik Larsen på andenpladsen og blå Lasse Tilke på tredjepladsen. Heat nummer 11. Rød Marco Laursen, blå Magnus Petersen, hvid eller grøn Frederik Larsen og gul Noel Koch. Og der er det rød Marco Laursen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger blå Magnus Petersen på andenpladsen. Han kører for Grønsted. Og gul Noel Koch på tredjepladsen og grøn Frederik Larsen på fjerdepladsen. Og det er således, at rød Marco Laursen, han kører på vegne af Holsted. Og blå Magnus Petersen kører på vegne af Grønsted. Og grøn kører på vegne af Vissenbjerg nummer 2. Og gul Noel Koch kører på vegne af Aarhus. Og så sidder Vissenbjerg 1 over i dette heat. Men det er stadigvæk Marco Laursen, der her kører ind på en fin førsteplads. Anden plads Magnus Petersen, tredje plads Noel Koch og fjerde plads Frederik Larsen. Og så startede her heat nummer 12. Rød Oliver Sørensen, hvid Jakob Jensen og gul Theodor Grøn. Og der er det igen gul, eller undskyld, hvid Jakob Jensen, der har erobret førstepladsen. Og så ligger rød Oliver Sørensen på andenpladsen.
og gul Theodor Grøn på tredjepladsen. Og jeg talte før om det der med den der køreteknik, altså, det er jo således, at centrifugalkraften gør jo, at man eksempelvis, hvad det hedder, altså på grund af hastigheden, så får man jo altså den der, hvad skal man sige, altså tilbøjelighed til at gøre sådan et sving mere åben end godt er. Og har man en modstander liggende lige bagved, der er i stand til at dykke ned under, så kan han altså på den måde, som jeg sagde, lave en rigtig smart overhandling. Og det er jo noget, som alle speedwaykører med tiden lærer at udnytte. Og derved kan de jo så skaffe sig nogle fine resultater. Heat nummer 13. Rød Christian Rasmussen, grøn Janne Konsak, hvid Patrick Petersen og gul Lukas Andersen. Og der er det Janne Konsak i grøn, der har indtaget førstepladsen, og rød Christian Rasmussen på andenpladsen, og hvid, eller undskyld, gul Lukas Andersen på tredjepladsen, og hvid Patrick Petersen på fjerdepladsen. Og det blev her en sikker heatsejr til Janne Konsak i heat nummer 13, andenplads Christian Rasmussen, tredjeplads Lukas Andersen og fjerdeplads Patrick Petersen. Og så har vi her heat nummer 14. Der har vi rød Johan Bøgesvang, blå Lasse Tilke, hvid Jannik Nielsen og gul Jakob Bølko. Og der sker det, at Johan Bøgesvang udgår. Det kan være enten en teknisk defekt, eller hvis han uheldigvis kører ud over den hvide streg. Begge forhold er muligt. Men indtil videre er det grøn Jakob Bølko, der har indtaget førstepladsen og andenpladsen. Hvid Jannik Nielsen og tredjepladsen på blå Lasse Tilke. Og det blev den stilling, der var gældende her, hvor kørende kørte over målstregen. Førsteplads Jakob Bølko, andenplads Jannik Nielsen og blå Lasse Tilke på tredjepladsen. Heat nummer 15. Grøn Philip Eckfeldt, blå Kasper Jørgensen, hvid Nora Rasmussen, gul Mike Petersen. Og det er her gul Mike Petersen, der har indtaget førstepladsen. Men han er skræmt på fuld af blå Kasper Jørgensen. Og så har vi grøn Philip Eckfeldt. Nej, det var Philip Eckfeldt, undskyld, der lå på anden pladsen, og så ligger Kasper Jørgensen på fjerde pladsen, og Nora Rasmussen i hvid på tredje pladsen. Altså, men første pladsen, det er gul Mike Petersen i øjeblikket, og så grøn Philip Eckfeldt, og tredjeplads, hvid Nora Rasmussen, og fjerdeplads, Kasper Jørgensen. Det var stillingen, for så vidt angår afslutningen på heat nummer 15. Og så har vi her heat nummer 16. Og der har vi rød Marco Larsen, hvid Patrick Petersen, grøn Philip Eckfeldt. Og der er det igen Marco Larsen, der har bragt sig i spidsen. Men han er dog skaffefuldt af både hvid Patrick Petersen og grøn Philip Eckfeldt. Men det ser ud til her, at Marco Larsen, han har fuld kontrol over heat nummer 16, og han kan derfor bare drøne derud ad, og så sikre sig de tre point, der venter for enden af sådan et heat. Og så kører de ud på sidste omgang, og det er stadigvæk Marco Larsen,
På førstepladsen og andenplads Patrick Petersen og Grøn, Philip Ekfeldt. På tredjepladsen. Og så lige sluttede heat nummer 16. Heat nummer 17. Rød, Oliver Sørensen. Grøn, Frederik Larsen. Hvid, Jannik Nielsen. Og gul, Mike Petersen. Og der er det Mike Petersen, der har i ro på førstepladsen. Så er det hvid, Jannik Nielsen på andenpladsen, tredjeplads, rød, Oliver Sørensen, og fjerdeplads, grøn, Frederik Larsen. Men gul Mike Petersen kunne køre herover, eller kunne her køre over målstregen som vinder af heat nummer 17, andenplads, Jannik Nielsen, tredjeplads, Oliver Sørensen og gul Frederik Larsen. På fjerdepladsen. Heat nummer 18. Rød Christian Rasmussen, blå Lasse Tilke, hvid Nur Rasmussen og gul Noel Koch. Og der er det rød Christian Rasmussen, der har indtaget førstepladsen. Anden plads. Blå Lasse Tilke. Tredje plads. Hvid Nur Rasmussen og gul Noel Koch på fjerdepladsen. Men rød Christian Rasmussen, han ligger her på førstepladsen. Og så kommer blå og hvid og gul. Og jeg må bestemt sige til de unge køres ros, det er fantastisk, at man kan afvikle sådan en heat, eller en masse på 25 heat, og så der ikke er så meget som et eneste nævneværdigt styrt. Det er utroligt flot kørt. Og det var så afslutningen på heat nummer 18. Sikker heatsejr til Christian Rasmussen i rød, andenplads Lasse Tilke, tredjeplads Nur Rasmussen og gul Noel Koch på fjerdepladsen. Heat nummer 19. Rød Johan Bøgesvang, blå Kasper Jørgensen, grøn Jannik Konsak og gul Theodor Grand. Og der er det igen Jannik Konsak, der er indtaget førstepladsen. Så kom her i gul Theodor Grand på andenpladsen. Og blå Kasper Jørgensen på tredjepladsen. Og gul Johan Bøgesvang på fjerdepladsen. Heat nummer 20. Grøn Jakob Bølko. Blå Magnus Petersen. Hvid Jakob Jensen. Og gul Mike Petersen. Og der udgår Magnus Petersen i blå er heatet. Men det er her hvid Jakob Jensen på førstepladsen. Blå Magnus Petersen, han ligger her på andenpladsen. Nej, det er en grøn kører, undskyld. Det er Jakob Ølko, der ligger på andenpladsen. Og så har Magnus Petersen i blå, han har så. Jeg har virkelig problemer med at se forskel på den der grønne og den blå hjelm. Men stillingen er Jakob Jensen på førstepladsen, og grøn Jakob Ølko på andenpladsen, og gul Mike Petersen på tredjepladsen, og blå Magnus Petersen, han udgår, fordi han kører en muligvis ud over stregen. Det har jeg så ikke set. Og så har vi her heat nummer 21. Der har vi grøn Frederik Larsen. Hvid Nur Rasmussen og gul Lukas Andersen. Og der er det hvid Nur Rasmussen,
der har indtaget førstepladsen. Anden plads tilhører i øjeblikket gul Lukas Andersen. Men førstepladsen, det er fortsat hvid, Nora Rasmussen her i heat nummer 21. Og så lykkedes det faktisk her på målstregen på grøn Frederik Larsen at overhale Lukas Andersen, og derved vandt han så andenpladsen, og Lukas han fik tredjepladsen i gul. Heat nummer 22, rød Marco Laursen, grøn Philip Ekfeldt, hvid Patrick Petersen og gul Noel Koch. Og han når ikke at komme til start, ifølge de oplysninger, som Bente hun har skrevet på iskemaet. Og det er i grøn Philip Ekfeldt, der i øjeblikket har førstepladsen. Og så ligger Marco Laursen i rød og laver en utrolig flot overhaling her, hvorved han så bringer sig på førstepladsen. Og så skubber han Philip Ekfeldt ned på andenpladsen, og så ligger i hvid Patrick Pedersen på tredjepladsen. Men det er Marco Laursen her i rød, der ligger på førstepladsen. Andenpladsen tilhører stadigvæk Philip Ekfeldt. Tredjepladsen Patrick Rasmussen i hvid. Og så gik starten her på heat nummer 23. Der har vi rød Oliver Sørensen, blå Kasper Jørgensen, grøn Jakob Bølko og gul Theodor Grøn. Og der er det grønt Jakob Bølko, der har indtaget førstepladsen. Han kommer her. Og så har vi i gul Jakob Bølko, eller undskyld, Theodor Grøn. Og tredjeplads, rød Oliver Sørensen. Og blå Kasper Jørgensen på fjerdepladsen. Men førstepladsen, det tilhører grøn Jakob Bølko, gul Theodor Grøn og rød Oliver Sørensen og blå Kasper Jørgensen fortsat. Og så ledes endte heat nummer 23. Heat nummer 24. Rød Christian Rasmussen, blå Lasse Tilke, hvid Jannik Nielsen og gul Jannik Konczak. Og der sagde jeg forkert, Jannik Konczak, han kører i grøn. Og det er det, det er vandens magt, fordi det, når man følger et almindeligt speedway-mats, hvor der er fire kører på banen, så er det rød, blå, hvid og gul. Og den der vand, den glemte jeg lige at tage højde for. Men det er altså grøn Jannik Konczak på førstepladsen, rød Christian Rasmussen på andenpladsen, og hvid Jannik Nielsen på tredjepladsen og blå Lasse Tilke på fjerdepladsen. Og det blev således slutningen på heat nummer 24. Og så har vi her heat nummer 25. Rød Marco Laursen, blå Magnus Petersen, hvid Jakob Jensen og gul Mike Petersen. Og det er jo et par af de stærke kort, der her mødes, nemlig Mike Petersen og Jakob Jensen. Og ja, der trak Jakob Jensen det længste strå, og på den måde så erobrede han førstepladsen og skubbede gul Mike Petersen på andenpladsen og rød Marco Laursen på tredjepladsen. Og blå Magnus Petersen på fjerdepladsen. Og det blev så slutningen på de 25 heat, her når kørende kom over målstregen.
Og stillingen blev Vissenbjerg 2, 43 point. Vissenbjerg 1, 36 point. Holsted 32 point. Ovtrup 24 point. Og Grindsted 13 point. Og igen vil jeg gerne sige tak for en fantastisk Speedway-match. Det må jeg sige til jeres ros. Det klarede I til mere end UG. Kan I alle sammen have det godt, og på snarlig gensyn et eller andet sted derude, hvor der kastes med slakker. Fortsat god dag, og mange hilsner fra Bente og Torkel Brunsbjerg i Skjern.